Ja, vi har så fået den her opgave for, det hedder separation af differentialligninger, hvor vi har fået følgende udtryk: dy delt med dx er lige med g af y gange h af x. Og for at vi kan separere en differentialligning, skal vores g og h være kontinuerlige i et interval i og j, og y må aldrig være lige 0. Så det vi starter med, det er, at vi skal integrere for at finde stamfunktionen. Og der får vi dy dx er lige med k gange y, hvor vi lader k være h af x og y være g af y. Vi tager udgangspunkt i vores eksempel, som ovenover, og her kan vi antage, at y har tre mulige løsninger: y lige 0, y større end 0 eller y mindre end 0. Vi starter med på at se y større end 0. Vi har først integreret vores funktion, hvor vi får 1 over y. dy er det samme som integralet af k dx. Så kan vi integrere den, og så får vi ln til y er det samme som stamfunktionen, som er ln til y er lige med k gange x plus k første, altså en konstant. Så har vi en regneregel, der siger, at vi kan tage og løfte højre siden, så kan vi opløfte med Eulers tal, og så kan vi få det til at hedde y er lige med e opløftet i kx plus k første. Og så har vi en regneregel, der siger, at vi må opdele eksponentens koefficient, har vi en regneregel, der siger, at vi kan kalde det e opløftet i k første gange e opløftet i kx. Og så har vi en c-værdi, altså en konstant, hvor y er lige med konstanten gange k opløftet x'ene, hvor c er lige med e k første større end 0. Og det skal den være, for at det kan lade sig gøre. Det er en af løsningerne. Den anden løsning er y lige med 0. Der har vi en 0-regel, og derfor kan vi hurtigt udlede den ved at sige, at venstre siden skal give 0, og det skal højre siden også, så enten så er venstre siden 0, eller så er højre siden lige 0. Og for at det kan lade sig gøre, så indsætter vi 0 på y's plads, og hvis man ganger med 0, bliver det bare 0. Den tredje løsning er y mindre end 0. Og der omskriver vi på samme måde som før. 1 over y dy er lige med integral af k dx. Og så da vi antager, at vi har en positiv værdi, så skal vi have ln til numerisk y er lige med k gange x plus k i første. Og således kan vi omskrive, at vi tager Eulers tal op på den anden side, og så opløfter det igen, og så har vi igen en regneregel, der siger, at vi kan opdele den ved at gange den separat for sig. Og her igen har vi tilfældet, at y er lige med en konstant gange kx'ene, hvor c er lige med minus k første mindre end 0. Og derfor så må vi antage, at vores x af alle reelle tal kan vi indsætte. Men den endelige løsning på selve opgaven er y lige med k gange, eller lige med konstanten c gange e opløftet i kx'ene, hvor c er lige med k i første større end 0. Og vi må antage, at det er den rigtige, fordi at vi skal have en positiv værdi, og derfor kan vi kun anvende den her for at få en løsning. Og grunden til, at vi gør det, det er, at vi kan indsætte de tre forskellige tilfælde på y's plads, og så skal vi have en tilhørende c-værdi, og den skal så være positiv.